så serious. Ja, det ved jeg da godt nok heller ikke, da. Fordi man har vundet i lotto. Nej, det har ikke noget med sagen at gøre. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landbotten dansker, og du kan sikkert ikke se noget som helst, men du får en lille lys. Brumbas, velkommen til. Yes, sir. Det er mandag morgen. Nej, det er ikke. Men der er lige så koldt udenfor, som der var om mandagen, som der var om tirsdagen. Og tirsdag morgen, det, der er koldt udenfor. Jeg kom faktisk til at tænke på det, ikke også? Du tager koldt, ikke også? Og så sætter du det op mod koldt. Se, der er faktisk forskel på koldt og koldt. Jeg ved godt, det lyder mærkeligt, men du har den der, når den er faktisk på plusgrader. Der er noget, der hedder vandkoldt. Den kan være lige omkring 2-3 grader udenfor. Men der er faktisk koldere, når der er plusgrader, end når der er frost. Fordi frosten, den er tør for det meste. Der er så koldere, hvis det blæser, det ved jeg også. Men så snakker vi chill factor i stedet for. Men det er, du kan tage næsten alt det tøj på, du har lyst til. Og stadigvæk så går den der plusgrader kulde, som hedder fugtkoldt, koldt, nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Vandkoldt, lige præcis, tak for det. Dig, yes, tak for det. Vandkoldt, du kan tage alt det tøj på, du vil, og så går den stadigvæk ind i mag og ben. Det er simpelthen, det er altså ubehageligt koldt. Det er sådan en koldt, man ikke gider at arbejde med. Nå, det var bare lige det, jeg vil sige. Godmorgen og velkommen til. Min datter sidder derinde og putter alt det der snask i ansigtet, som hun plejer. Nej, jeg har så skal vi lige se med. Godmorgen, lille ven! Er det et håndklæde? Nej, det tror jeg. Hun har bare sådan en stor tanktop på, så står hun og siger, jeg er så ved at tage på, du kan se min bryst og alt nu. Nej, du kan sgu ikke, det er en tanktop bare. Nej, jeg gør ikke. Nu gør jeg. Ikke, slet ikke, når du står sådan der. Prøv at se. Det er bare en tanktop, og så siger hun, oh my god. Og til sommer, hvad gør hun så? Så fiser hun rundt i endnu mindre tøj, ikke også? Hun er kraftedeme dummere end dør, mand. Hun er lige så dum som en dør. Prøv at se. Sådan en der, ikke også? Sådan en. Hun er lige så... Og det var det, jeg sagde til jer i går. Vi larmer hver dag. Nu har jeg ikke tømmermænd. Jeg har ikke tømmermænd, så nu larmer vi bare. Det er gale hus at være i det her, jeg kan lige så godt sige. I er advaret. Lad os lige kigge på, hvad dato vi har med at gøre her, ikke også? Bare lige for sjov skyld, nærmestreger. Vi har tirsdag den 9. i dag, ikke også? Og nu er de allerede i gang med at vurdere, om kongehuset, det var i hvert fald det, jeg lige forstod i radioen, om kongehuset skal bestå, eller om det skal fjernes, eller om det skal have færre penge at gøre godt med. Hvad fanden er nu det for noget? Dronningen nåede lige at sige det for 9 dage siden, at hun træder af. Straks så er de kraftedeme grådige og ser en mulighed for at spare penge. Det er sgu da ikke i ånd. Ej, man, mennesker. Mennesker, siger jeg. Nå, jeg kører ned med den derinde. Super. Det der lortlys derovre, så du kan ikke... Jamen, så har bare lyst til at smage det lortbarn, mand. Åh, nu skulle der så meget skyes, eller sådan et eller andet. Sindssygt. Jeg skal lige få den rigtige nøgle. Jeg er gået lidt i stå her. Der var han. Nej, hold nu op med det der, mand. Hvad er der sker? Den skal da nemlig ikke fryse hver dag, og hvad fanden er det, der fryser af? Nå, det må jeg lige huske at kigge på et eller andet tidspunkt i dagens løb. Kan I huske mig på det, eller så må jeg selv prøve at se, om jeg kan huske det. Barnet husker i hvert fald ingenting, det er helt 100. Det er helt 100, den husker ingenting. Hvor er min nøgle henne? Hvad fuck har du gjort ved min nøgle? Hvorfor er der ingen hue på? Hvad er du for et barn at sende i skole? Så får jeg skideballen for, at du... Ej, mand. Altså prøv at høre, du giver ikke dit barn tøj på, du giver ikke dit barn hue på, den render rundt og fryser, og den siger, det er koldt og sådan noget, og så kommer man, og så render man, godt i helvede, jeg har givet hende lortet, ikke? Hvad gør hun? Jeg har ikke fucking handsker, det er det, jeg skal bruge, far. Det er da ikke min skyld, du har fået muligheden for at købe den, dengang da du var i byen med AG. Hvad gjorde du så? Så synes du, det var vigtigt at købe hvide sko til 900 kroner. Den fik jeg så i fødselsdagsgave. Jeg er så ligeglad i min numster. Du har stadigvæk valgt at købe nogle andre ting, end det du skulle have købt. Det var vigtigt at få en at købe. Er de der hvide klatter, der sidder udenpå, måske de smelter sammen med den anden? Jeg ved det ikke. Panik! God dag i skole. Mm. Det er 5 minutter over, Brian. Jamen, jeg gider ikke i dag. Det er bare fordi, du ikke tager lidt sådan her. Ja, han spiser børn. Jeg kører lige, jeg bakker lige lidt, Emma, så kan jeg lige køre derhen, så kan du lige blive spist af ham. Jamen, det er fordi, at min datter, hun brokker sig lidt over, at der er kant, der er ryddet længere hen, og det var den, jeg snakkede om i går også, hvad jeg sagde. Ej, det var så med træls, den chance, den missede vi. Kan du have en god dag, skal jeg? Elsker dig.
Ja, det er godt. Det er det lille bitte. Lille bitte. Det dufter godt nok meget død, synes jeg. Jamen, det gør du ikke. Nu er lidt armsved. Men jeg har to på. Nå, jamen, så lugter hun ikke armsved. Hun har to deodoranter på. Hun kan ikke nøjes med en. Først så ruller hun en på, så ruller hun en anden en oven på den der. Så i princippet så blander hun bare. Ja, jeg fatter ikke. Den barn der. Jeg siger, den er mærkelig, mand. Mærkelig. Vi ses. Vi ses. Vi ses. Det fatter ingenting. Det fatter minus det barn, mand. Jeg vil det barn bytte. Jeg vil det barn bytte. Jeg siger, jeg vil det barn bytte. Farvel, barn. Underlig barn. Så hjem og så i bussen. Nu må jeg se, hvordan det bliver. Jeg har ikke tændt oliefyret der, fordi jeg gider ikke sådan noget. Prøv at være optimistisk omkring noget, der alligevel ikke fungerer. Det gider jeg bare ikke. Jeg ved ikke, kunne det eventuelt være Peter, der kommer der? Det kunne faktisk godt. Det kunne godt være Peter, der kommer der. Og han har ingen, han har ikke tændt den overhovedet. Så var Peter lige der. Vi fik også hilse på ham. Og han kiggede nok også ned i køretøjet. Så det er så fint, det er så fint. Yes, vi er dem, der ses hjemme i bysen. Bysen. Så er vi over i bussen. Jeg har godt nok taget hjemmefra. Jeg sidder lige under. Jeg sidder lige og kører mine tanker omkring, hvorfor den ikke kan komme i 5. gear og 6. gear. Det er simpelthen, fordi gearkassen er kold. Vi har kørt hjemmefra. Jeg havde en kollega, der kom op forbi med noget til mig, som jeg glemte i hans køretøj i lørdags efter julefrokosten. Jeg havde lidt på fornemmelsen, det lå der. Men jeg søgte efter det hele dagen. Ej, ikke hele dagen søndag, men det var tæt på i hvert fald. Fordi jeg undrer mig over, hvor dælen det blev. Jeg er på vej ud og køre, og på vej ud for at hente mit 3. skolebarn. Men jeg har rigtig mange børn, der er meldt fra i dag. Mange, det lyder ikke af mange, men 4. Så jeg har 1, 2, 3 stop tilbage, hvor jeg plejer at have 7, ikke? Så er det altså mange. Men de er stadigvæk spredt sådan ud over turen. Der er 4 stop, hvis jeg ikke snart får en afmelding på hende her, som jeg som regel tit får. Som jeg tit får, tror jeg bare, jeg skal holde det til. Så jeg er bare ude efter den person herude. Så må vi se, om der er nogen, der skal med hjem senere af dem, der er meldt fra her i morges. Der er også nogen, der ikke skal. Men der var ikke rigtig noget frost på bussen, så jeg kunne godt... Ja, det lyder forkert, men det var der ikke. Der var koldt, men der var ikke frost på bussen, så jeg ikke kunne se igennem ruden. Hey, jeg har fået den i 5. alligevel. Skal vi prøve at se, om vi kan få den sjældent også? Det kunne vi godt. Gearkassen, den er lidt kold. Og en ting, der undrer mig lidt, det er... Nu har jeg fundet ud af, hvad det er for en lampe. Der er en kølervæskelampe hernede, der indikerer... I det, jeg tænder motoren. Det skulle være væskebestanden, der er for lille. Men det kan den jo ikke være. Når jeg lige har tændt motoren, så er der ingen grund til for den at råbe og skrige om... Ah, for lav væskebestand! Eller hvad? Og hvor er det blevet af? Fordi inden der var frost, der fejlte det ikke noget. Ej, jeg forstår simpelthen ikke den bus her engang imellem, det gør jeg godt nok ikke. Jeg har lyst til at skifte alt ud imellem nordpladerne. Eller også bare køre den i havn. Lige køre ned til Hobro. Blop. Ej, undskyld, det var slet ikke, jeg så slet ikke det der store vand, der lå der lige der og lavede ingenting der. Jeg så ingenting. Selvfølgelig så jeg. Hvordan med vilje at køre den der i? For hunde, Bobby Olsen. For hunde. Skal vi se, vi skal dreje her. Og så kører jeg herud, og så finder jeg sikkert ud af, hun skal ikke med. Og så kan jeg så vende om igen og køre den anden vej. Nu tager jeg min chance. Det nogle gange skal hun med, nogle gange skal hun ikke med. Det kommer an på, hvordan vinden blæser. Hun var for eksempel ikke med i... Hun var med i går morges, men ikke med hjem. Eller hvordan filen var det var? Nej, hun var med i fredags, men hun var ikke med mandag. Det var ret useriøst og ret ustabilt. Nogle gange så er hun med om morgenen, og der er få gange, hun er med om eftermiddagen, hvor hun ikke er med om morgenen. Og jeg ved ikke, om det giver mening for jer, men det gør det for mig. Fordi nogle gange så er hun der, nogle gange så er hun der ikke. Og det er sådan set, så hun selv kommet i skole, eller også så hun selv taget hjem derfra. Så det er sådan lidt, det er meget ustabilt. Ikke til at regne med. Det er sådan noget, man bare har lyst til at tæske på små børn. Det må vi ikke, jeg ved det godt, men man har lyst til det alligevel. Og man må gerne have lyst der. Jeg kunne godt for eksempel have lyst til en cheeseburger. Det er længe siden jeg har fået sådan en. Den kunne jeg faktisk godt tænke mig. Kyllingeburger med ost og bacon. Jeg ved godt, klokken er meget tidlig om morgenen, men det har jeg faktisk lyst til. Lige nu har jeg lyst til sådan en. Uden tomat, med agurk og så en god dressing. Det kunne jeg godt spise lige nu. Fyr for pøffer. Yes, så blev det endelig min tur til at sidde fast i sneen. Jeg har gravet en gang før derhen, hvor man kan se sådan en lille hul, måske hvis du er heldig. Der er en gul lampe, der viser noget. Yes, lige præcis, der har jeg siddet fast. Så bar jeg lige lidt tilbage og gav den tilløb, og jeg fik grus under fødderne. Og nu sidder jeg så fast igen. Jeg forsøgte at grave lidt over på den anden side herovre, men det er ren is herovre. Så det er bare mega godt. Så jeg sidder fast her, så det gør jeg så bare. Det er ikke altid lige fedt.
Men det er første gang i år, udover dengang jeg fik skubbet. Det samme indkørsel faktisk, for jeg fik skubbet op i toppen derop med en gummi-G. Den lagde lige skovlen på måsen der, og så skubbede den lige lidt til. Og så kom jeg ud, ingen problemer. Men det her, det er sgu en anden sag. Nå, jeg må nok hellere få sat et øje på op foran, så traktoren eller hvem der nu end kommer, har noget træk i. Yes, så det kaster jeg mig lige ud i. Super duper. Så sidder jeg også fast. Nederen. Det havde jeg ikke lige sat på, at jeg skulle. Det var ikke min plan. Det var ikke min plan. Det var så også bossen ham selv, der lige ringede, og så sagde, hvordan er det? Skal den trækkes fremad eller bagud? Og der går cirka 20 minutter, så kommer der en til at assistere. Så siger han, den skal trækkes fremad, men jeg regner med at sætte et øje i nu her. Super. Så vil han smutte igen, for det var det, han ville høre. Sådan som ligesom er forberedt. Du er forud. Du har ikke andet end at gå og vente herude. 20 minutter, der kan du godt lige få fikset det med, at du alligevel laver ingenting og venter bare. Yes, sir. Så det gør jeg lige. Så er jeg fri. Nej, det bliver så allerede 8-17, men jeg skulle lige have kørt de her børn i skole. Jeg fik ikke optaget traktoren, hvilket jeg egentlig havde sat mig for. Men jeg kom jo i tanke om, at jeg efterlagde monofrodramen derhjemme, så det er bare mega smart. Not så meget, nej. Nemlig. Så er der bølle mis. Men jeg kom fri, og det er det, der drejer sig om. Jeg satte mig fast, var det 11 eller 13 minutter over 7 i morges, og holdt der ind til 8.16. Ej, hvor er man bare træt af sig selv en gang med. Men igen, der er 5 cm på hver side, det er bare ikke mig, der bakker i, og hvis du så laver et enkelt fejltrin, så ryger du uden for sporet, og sporet det er is. Og kom derop på igen, det var åbenbart ikke sådan lige umiddelbart, når man bare lige gjorde sådan der. Så det var da lidt, det var lidt over. Det må du nok erkende. Der kom en stor fed traktor og trak mig. Og det er ked af, at jeg ikke lige fik. Havde jeg bare haft monofrodoarmen og så lige ventet til jeg fik øje på de der blink der. Så lige. Altså, man kunne have gjort så meget, hvis man havde tænkt sig bare lidt om. Men det gør jeg ikke. Så det. Så jeg tænker bare, at vi kører over tanker nu. Og så kører vi ud og ser, om ham der 9.25-drengen der, han vil med. For det har han jo ikke vildt i mange andre gange, eller sidste gang jeg har været derude. Nu kan vi køre ud og se, om han vil med i dag. Og hun vil gerne med i dag, hende der kommer ud fra samme matrikel. Hende der ikke gider snakke til mig alt det der. Yes. Hun var med i dag. Jeg har lige så lige modtaget beskeden fra Überfürsten om, at herren 9.25 ikke skal med. Så jeg kører bare over tanken, og så kører jeg hjem. Det bliver bare det. Giver ikke mere. Sådan en morgenstart, den er bare ikke fed. Det er den bare ikke. Den heldigvis så rykkede den ikke med mit schema eller noget som helst, fordi jeg havde et rimelig godt spring imellem skoleturen og den næste tur. Så der var jeg lidt heldig at være godt stille også. Jamen der var lige, jeg vil ikke kalde det brun sæbe, jeg vil bare kalde det sne, der ikke er sammenmast og er blevet kørt op og så presset lidt sammen og kørt op igen. Nogen kalder det brun sæbe, men det er det altså bare ikke altid. Men det virker som at køre i det. Og man kan ikke altid gå ud fra kulør. Det kan jeg lige så godt sige med sammen. Fordi nogle gange, så kan det være hvid, og det kan føles som brun sæbe. Men det er ligesom om, her kunne de godt lige trænge til at få ploven ned. Og så lige skubbe det skidt ud. Sådan så det is, der er tilbage, det kan vi køre på, så vi kan smage det og køre på det og smage det noget mere. Jeg vil bare lige informere jer om, at den besked, den har fået imellem, at jeg satte børnene af. Og så på vej over for tank. Jeg er lidt irriteret over, at jeg ikke fik det der traktormanden der lige kom for at hjælpe mig fri, fordi han er flink. Og det var faktisk akkurat det samme, der hjalp mig sidste år, eller var det forrige år. Jeg kommer på et lige stykke. Der er et lige stykke. Og så mister jeg bare vejgreb. Der er ingen, jeg kan sidde og dreje fra den ene side til den anden side. Der sker ingenting. Jeg har bare ikke næsen lige frem. Den peger lidt ud i kant. Så jeg slipper bare rettet, og så siger jeg til børnene, hold lige fast. Hvad nu? Vi er på vej af vejen. Altså, så meget tid havde jeg til at reagere på. Det var helt vanvittigt. Der var bare ikke noget at gøre. Så gled vi. Og så røg vi bare. Så sad vi der og kukkede luren. Og så kom der akkurat den samme traktor og trak mig op. Så det var bare en. Bossen, han har en fast aftale med, tænker jeg lidt. Så det var nok. Jeg tænkte ellers, man kan ikke sidde fast i sådan noget her, men det kan man så godt, hvis man lige som mig bakker ned i en indkørsel, og så holder øje i den forkerte side. Fordi det er ligesom om, der bliver også mere plads derovre nu, når jeg sidder og tænker over det, end hvad der var herovre. Og det passer også med at køre i en snedrive. Så fik jeg lige skovlet lidt og fik gjort noget, og så ligesom om, så kunne jeg bevæge mig igen. Yes! Så tænkte jeg, nu behøver du ikke ringe til Allan, Eller Überfürsten, du behøver ikke ringe til ham. Men, jeg ved ikke lige, hvad der skete. Jeg tror, jeg gik i panik eller sådan noget andet, fordi jeg var søgt efter noget undergrund. Og tænkte, ej, så bakker jeg lige lidt længere tilbage. Det er sikkert derfor, at jeg er kommet lidt frem i forhold til, der, hvor jeg har gravet. Så jeg tænker, jeg bakker lige lidt mere tilbage. Der er så giv op, Brian. Tag hjem. Lige der bibbede jeg den for mig selv. Det skulle jeg aldrig have gjort. Jeg tror måske bare, jeg skulle blive ved med at ligge og vugte den, eller et eller andet i den stil. Jeg var nok kommet fri på et eller andet tidspunkt. I don't know. En time efter, så holder han en trauter. Kage på øjet.
afsted. Ikke så mange degedar der. Nu sidder jeg lidt overvejen, om jeg skal lade øjet blive. Altså ikke fordi man er doven eller noget som helst, men at finde det nedenunder det rod der, det var da helt forfærdeligt. Altså, jeg ved ikke hvad det lige. Det var i hvert fald en ro i kasse uden lige. Er det nødblus? Nej, det er det ikke. Okay, så det er sådan to blå stænger, der ligger dernede. Det er til en dundkraft, kom jeg lige til at tænke på. Nede under dit passagersæde gulv, der ligger der faktisk i en sprinter. Jeg ved ikke med andre, men jeg ved en sprinter. Der ligger der dundkraft, og der ligger skruetrækker og sådan et dækjern. Og så ligger der det her øje til din forende. Det finder du alt sammen lige hernede. Det er ikke, om det hjælper med noget med noget lys der, men det ligger der nede under. Nede under den gulvmåt der ligger det hele. Og det er jo et eller andet sted meget praktisk, når man skal bruge den. Men så også ved, hvor det er. Og øjet, det sidder over i passagersiden også. Og så er det bare at skrue den i bunden, problemløst. Hernede under dig, der skulle gerne være et batteri. Og et sikringsskab eller en sikringsboks-agtigt et eller andet. Og det er noget med, den må du ikke pille ved. Fordi piller du ved den forkerte, så piller du ved AdBlue'en. Og hvis AdBlue'en går af, så kører den i nødsituation, nødsmode. Lad være. Så er det 30 km herfra, hvor end du holder. Og så til en Mercedes forhandler, eller der hvor værkstedet, der hvor man nu har værksted, som har en autoriseret Mercedes, fordi det er dem, der skal ind og pille i det AdBlue der. Den går i nødsprogram, og det er noget key. Prøv at overtage et køretøj op for Aalborg af på et tidspunkt. Jeg havde ikke noget på mit eget vognløb den dag, og det var ikke lige i det her firma her, det var et andet firma. Og fik jeg at vide, ja, så kører du bare den der bus ned til Mercedes i Aars. Jamen, jeg holder i Aalborg. Kan vi ikke bare køre den op til Aalborg? Nej. 30 km i timen, det er bare ikke ret meget. Altså, jeg ved godt, når du har en knallert, så er det lidt sjovere, og det føles lidt hurtigere og sådan noget. Men 30 km i timen i noget, der måske kan køre, hvad? 120? Så er det altså ikke sjovt. Så er 30 km i timen bare, ej, der er bare langt hjem, man. Jeg tror, det tog mig en time eller sådan noget andet. Det tog mig 50 minutter at komme fra København. Eller, hold da. Åh, damn, den er fløjen, den der på 30 km i timen. Ja, det tror jeg nok også lige, den har der. Fra København til Aarhus. Boom! Ja, næsten 500 km, ikke? Så bare lige hurtig svingtal. Nå! Vi er snart over på tankstationen. Vi skal snart tanke. Vi åbner snart døren og putter noget brændstof i automobussen. Ej, det bliver, nu bliver jeg faktisk nysgerrig. Bøvl. Der er sådan nogle tanker, der hedder tvangstanker. Jeg ved ikke, om nogen af jer har hørt om dem. De er lidt irriterende. Det er ikke altid, jeg ejer dem. Min datter ejer dem utrolig meget, fordi når det kommer til anlæg, skrue op og ned volumenknap på tv'et eller sådan noget, så skal den stå på 5 eller 10. Altså, forstår I det? Det forstod jeg ikke. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Så forstod jeg. Okay, godt. Sådan skal den stå. Den må ikke stå på 17, den må ikke stå på 7, den må ikke stå på 13, den må ikke stå på... Der, hvor man synes, at volumen passer til det niveau, man har lyst til at høre det. Nej. Lotto, mand. Tak, station. Jeg får lige tanket. Jeg oplevede lige noget mærkeligt med det batteri, der er lige her. Det gik fra helt til 0 til 25, 50, 75 og 100%. Men du så lige frem, hvordan den gik fra orange til fra rød til orange til grøn til grøn. Det var bare sært. Jeg vil lige dele oplevelsen med jer. Vi har fået en tur efter drengen ude fra Skørvik skole, hvilket er meget unormalt, fordi min nyborgfyrste, han plejer som regel at lægge en pause ind her efter. Hvorfor han ikke har gjort det i dag, det ved jeg ikke. Det er nok fordi jeg sidder fast i sneen, og han har haft andre ting at tænke på. Jeg ved det ikke. Men nu har jeg fået besked om, jeg skal køre den. Selvfølgelig skal jeg bare køre den, fordi den rører ind på mit vognløb. Så selvfølgelig skal jeg køre den. Men det er bare ikke gjort. Så jeg var taget hjem og satte mig ned og begyndte at redigere og snakke lidt med bruffen og alt sådan noget, du ved. God hjemme, og man så lige kommer sådan en ind. Og den kommer bare aldrig. Jeg får den aldrig. Men det er den, der faktisk plejer at ligge om torsdagen. Så lige prøve at se. Hvis du skal derover i dag, giv videre, om jeg så får den efter min klokken 2 tur. Det kunne godt tænkes faktisk, måske. Jeg har startet dankortautomaten op, så den er klar til at tage imod betaling. For jeg ved, hun har mit dankort. Det er en, jeg har kørt med før i Yes, lige præcis, og jeg ved, hvor den skal hen. Og som jeg sagde tidligere, det er også en, vi har kørt med før, fordi den har kørt. Altså, noget, ikke? Og så har jeg prøvet at lade Kirsten være ude af buret i dag. Eller i den her, på den her tur. I håbet om, der ikke kommer mere efterfølgende. Ellers så ringer det L-920-80'en, og så bitcher jeg. Så tuder jeg bare i øret på ham, og siger, dår satan, det er med træls i dag. Det er du også, du satte dig fast. Yes, og det er, det kan jo kun være min skyld, for jeg har kunnet køre på den vej 2 gange før. 3 gange før.
Nogle gange før. Jeg kan ikke huske, hvor mange gange. Så det er min skyld. Jeg satte mig fast i morges. Jeg var bare ikke observant. Det hedder det, ikke? Jeg observerede ikke bare ikke, hvad jeg foretog mig, tror jeg, ikke? For jeg havde fokus på det spejl derovre, det har vi snakket om tidligere. Og jeg skulle kigge i det spejl her, fordi så havde jeg set det. Jeg begyndte at tykke i det. Jeg var lidt fjollet, fordi vi har udmærket. Vi har suverænt. Jeg er ikke bakkamera. Vi har bare spejlene, og så har vi nogle projektører, der sidder nede bagved, som lyser vejen op. Det lyser ikke op, det lyser bare vejen op. Det er lidt behageligt, men en gang imellem, så synes jeg, det går rart nok, så man ligesom kan se, hvor lavt er der, hvor jeg er på vej til at bakke ind. For jeg har bakket ind i en snor, som baller den bagrude. Det er forresten derfor, når du kigger ned igennem bussen, ikke også? Så den rude over den side der. Nu ved jeg ikke, om jeg peger på bagruden, fordi det har jeg slet ikke styr på. Jeg aner ikke, hvor du kigger hen lige nu. Sat sig lidt på, at du kan se den bagrude dernede der bagved. Den er mørkere end den anden. Det er fordi, det er en dobbeltlæsrude. Det var den eneste, jeg kunne få fat i den dag. Og det var den dag, hvor glasfolkene også kunne komme. Og det hele det klappede og klar. Og så bum, så var den ude en time efter. Nej, det var den så ikke. Det skulle tørre først. Men altså, det hele det spillede bare. Den var klar. Var det dagen efter eller om morgenen eller sådan noget? Jeg kan ikke huske det. Men det gik faktisk pænt. Det gik pænt stærkt. Og normalt så plejer sådan en at godt kan holde en dags 10 eller 2. Det er lidt fedt, når ting de bare passer sig. Nå, jeg er på vej herover for at hente den der kunde, som skal ud i tør, så det gør jeg. Vi ses højst sandsynligt nok derhjemme, forhåbentlig. Forhåbentlig. Så jeg kan få noget æg inden mine 12 børn, eller så bliver jeg kugleskør oven i bøt. Eller også er det fordi, det ved jeg ikke. Har han lagt pause? Han kan da ikke lægge pausen anderledes, det ved jeg ikke. De har nok tænkt, at jeg kan lige køre fra Skørping af, tage hende der med, og så køre hjem og så holde pause. Det er nok det, de har tænkt. Det kan godt være. Fordi jeg har også 12 børn, og jeg skal have køre hviletidspause. Jo. De ved da ikke, at jeg har holdt i en time i sne. Det ved de jo ikke noget om. Ja, det ved jeg faktisk ikke, om de ved noget om. Ikke på nuværende tid. Det ved jeg. Jeg ved det ikke. Jeg ved bare, at min überfyrste han ringede og sagde til skolen, at den og den person var forsinket. Og det var de to børn, jeg havde med i bussen, dengang jeg holdt dag i morges. Så det var træls. Nu ved jeg godt, det er lidt at snyde, ikke også? Nu har jeg kørt en del gange med hende, pigen eller kvinden eller hundkønsvæsen, som lige har været på den her lille tur. Lige efter skoledrengen, 9.25. Men alligevel, så har hun jo lært en så godt at kende, at hun kan have lov at udtale sig om, hvordan hun har det, når hun kører med mig. Og det fik jeg faktisk at vide i dag, at hun var glad. Hun synes, jeg var dejlig og frisk og smilende og kom altid med positiv energi, og det kunne hun faktisk godt lide. Og det synes jeg bare super fedt at få det at vide som chauffør et eller andet sted, fordi hvis de ikke selv siger det til dig, får du det ikke at vide. Og så holder de jo bare deres mening for sig selv, eller kommer aldrig ud med den. Det er jo så også at holde den for sig selv, Brian. Det er rigtigt. Okay. Ja, godt ord igen, den der. Men det, jeg vil sige her, det var sådan set bare af. Bah! Ja, hvad var det, jeg ville sige? Jo, jeg har måske nok lige et eller andet, jeg er nødt til at tilføje i forhold til. Jeg sidder sådan lidt, jamen, hvordan skal jeg starte det her? Jeg ved ikke lige, hvem det var, men det var en eller anden, der kørte citron og var meget taknemmelig. Jeg bremsede, og så kan jeg mærke, at der var ikke særlig meget vejgreb. Så trækker jeg lige lidt over i snedriven, så bremsede den mig. Det er jo det der med at være hurtig i sine handlinger. Også selvom jeg sidder og laver det her, kan jeg stadig godt nå at reagere og undgå et sammenstød. Jeg synes faktisk selv, jeg er lidt sej. Undskyld, jeg siger det. Jeg synes, jeg er lidt sej. Jeg ved godt, jeg sad fast i morges. Hvilket bringer mig frem til det, jeg gerne vil sige. Er langt de fleste af dem, der følger med på min kanal, interesseret i interesseret i at vide, hvor sådan noget udstyr, som den slags der, den gemmer sig? Eller er man overhovedet interesseret i den slags? Og så sidder jeg sådan lidt og tænker, jeg har lidt på fornemmelsen, der er en del buschauffører imellem. Kører de så alle sammen sprinter, så er det selvfølgelig ikke helt det samme. Det er jeg godt klar over, hvis de ikke gør. De ikke kører sprinter. Men igen, så har vi også det der fine lille klistermærke der nede på bagruden, der fortæller, at den her køretøj kan ikke køre med en 100. Det er det, der skiller den ud. Det er ikke en taxa. Det er en bus. Jeg er buschauffør. Jeg har taget buskursus for at kan sidde her. Jeg har taget buskørekort for at kan sidde her. Sådan hele vejen igennem, så er der sådan en masse ting, hvor jeg sidder og tænker, skal man begynde at grave lidt i det? Skal vi gøre det til businteresseret kanalapparat? Men jeg vil ikke udelukkende. Altså, det er stadigvæk vlogging. Det er vlogging med info. Vlogging, der måske eventuelt kan være lærerig, hvis du befinder dig i det fag her. Og hvis ikke, så håber jeg bare, at det er underholdende vlogging. I don't know. Men jeg kunne godt tænke mig at ramme et eller andet i den stil, måske. Men det er jo ikke ens betydning med, at der er noget lærerigt hver eneste dag. Men i dag, der sad jeg bare, nu kom jeg tanke om, eller kom, nu fik jeg den tanke, ikke? Hvis der er ingen, hvis nogen vil køre med sides, og ikke vidste, at det der, det befandt sig under gulvbrædet, skulle jeg til at sige, det er faktisk lidt gulvbrædet. Og hvordan man åbner ind til det og så videre. Kunne det så være interessant for folk at vide det? Kunne det så være noget, man kunne tænke sig at se, inden man måske ved til ud i faget? Eller hvis man allerede er ude i faget og ikke vidste det i forvejen? Jeg ved det ikke. Det var bare en tosset idé, jeg fik.
inklusive for eksempel også, jeg blev skubbet på i fredags af en gummige. Det er jo ikke lige meget, hvor du ligger det, den skovl hen på bagenden af sådan en køretøj. Det ved jeg ikke, om han ved, men det skal du jo gerne vide. For du er jo faktisk ansvarlig for det, at han lægger skovlen på, for det her, det har du bedt ham om, fordi du sidder fast. Ellers har han aldrig gjort. Hvis han havde ingen kæder med ham der. Han havde ingen snore eller noget som helst. Og han snakkede godt nok lidt om, at han skulle bare lige hen på gården og smide det her sand her, og så kunne han godt komme tilbage med nogle kæder og noget. Ja, prøv her, den skal bare have et lille skub bagpå, så jeg fri igen. Det er alt, hvad der skal til. Så viste jeg ham så, hvor han skulle lægge skovlen henne, nemlig for at den for at vi ikke ødelægger noget, for at vi får det bedste ud af det, uden at smage noget. Da-da, yes. Og det er ikke helt lige meget, hvor du lægger den henne. Og det var også lige en tanke, jeg kom til at tænke på, hvis der er nogen af jer andre, der kunne finde på og sådan, jamen det har Brian sagt, eller det har Brian gjort. Men det er jo ikke lige meget, hvor du gør det henne. Bare lige sådan, så vi har det på det rene, fordi jeg skal ikke have noget i det har Brian sagt, så vil jeg også gerne udspecificere det, så vi er klar over, hvad Brian han har gjort, eller hvad Brian han har sagt. Men gummiføreren skal jo også være forsigtig. Hvis han ikke er forsigtig, der skal jo være en test på sin numse, ikke også? Men igen, det er jo det der med, at jeg ikke ved, hvor mange af jer, der egentlig følger med, og hvorfor I følger med. Og følger I med, fordi at det er det her, eller følger I med, det fordi det er min personlighed. Men jeg kan godt tænke mig at ramme begge dele. Jeg er på vej over efter mine 12 børn, hvis man skulle være interesseret i det. Så der er jeg på vej over lige nu her. Og det er en bitte wuff. Den har ikke engang jagt på. Jo, det her. Okay, den har jagt på. Skal jeg lige til at sige. Det er en korthåret hund uden jagt. Det er også lidt synd for den bitte wuff. 12 børn, her kommer jeg. Jeg tror kun, der er to i dag. Sig mig lige, er der læring, hvad hedder det? Er der data læring i et batteri? Så hvis du bruger et batteri mest, så finder den ud af, at den er sluttet til. Fordi når jeg bruger en af de andre batterier, så er det ligesom om, så skal jeg boote den ned, fordi den overhovedet ikke registrerer, den er i modded. Åh, jeg bliver så... Det er vildt, bare at sige. Er vi plus 1 grad? Plus en halv grad? Eller ikke plus en halv grad. Minus 0,5. Og den er steget stort set, siden jeg satte mig ind i bussen. Og den var nede på, var det 9 i morges? Minus 9 i morges, eller sådan noget. Tror jeg, det var. Det er fuldstændig vanvittigt. Så nu begynder alle det sne her snart at smelte, og alle de her ujævne veje her, de begynder snart at forsvinde, og det bliver bare så godt det hele. Det, der er ting at glæde sig til, der er det bare. Jeg har lige afleveret mine 12 børn. To stykker derude. Nu tager jeg hjem. Og så prøver jeg lige at redigere lidt, så den næste tur det er formentlig kl. 14, hvis der ikke kommer noget før, eller noget, de mener, jeg godt kan tage ud. Ja, hvis de ikke mener, der er noget, jeg kan tage ud til før. Lige præcis. Du forstår. Jamen, vi har også snart været igennem det et par gange, så det er det lige til at finde ud af. Ej, karamba. Vi ligger på 0,0 grader lige nu, og vi får nedbør. Meget, meget fin nedbør. Men vi får nedbør. Så det kunne godt have været snø, hvis det ikke var begyndt at tø. Klokken den er lige lidt i to, og jeg er på vej ud efter en muko. Nej, det er jeg heller ikke. Nej, jeg skal ud og hente min lille lokaltur her om tirsdag og torsdag. Og det er klokken lige omkring 14, at jeg henter hende. Så det skal jeg ud og gøre nu. Så det er bare lige det, jeg vil sige, at det er det, vi gør nu. Nu gør vi det. Det gør vi nu. Nu gør vi det. Det er det, vi gør nu. Det er det, vi gør, og så gør vi det. Og det er nu, vi gør det. Og vi gør det, gør det. Og vi gør det, gør det. Og vi gør det, gør det. Jeg sad lige i min egen verden, men der holdt en vogn. Jeg undrer mig lidt over, hvad den lavede. Fordi det er lidt den samme. Det er en vogn, jeg har set før, men jeg tror, det er en privat vogn. Eller så er det noget, der tilhører en privat skole, eller et eller andet stil. Men den gør lidt det samme, som jeg gør, men der er reklame udenpå. Jeg ved det ikke helt. Men jeg har kun set den ene. Et stykke køretøj. En. Og den er på hvide plader, så det er heller ikke en taxa. Og den kører ikke det her, for den har ikke NT-striber på, og den har ikke gul plade på. Altså gul nummerplade. Kæft, hvor blev jeg da træt lige der, mand. Lort ned i bør, det er din skyld. Men det vil sige, så er vi på vej ud i en periode, hvor sneen den begynder at smelte. Isen begynder at smelte. Det bliver bare så godt med smelte vand. Ah, måske lige smelte vand, fordi det kan fryse til om natten til is, ikke? Jamen, det kan godt være 0, det kan godt være minusgrader i vejen. Ja, det kan det er fuldstændig ret i. Der er så mange ting, når man kigger sig omkring. Sit der. Det næste igen, det er skolebørnene kl. 15. Og jeg har fået en skrivelse fra... Jeg sagde, jeg blev træt. Jeg har fået en skrivelse, altså en besked, en sms. En brevdue. Du. Få en brevdue fra postcentralen omkring, at jeg har modtaget, eller de har fået de her... Den der, jeg ved ikke, om der er nogen af jer kan huske det, men der var en dag, hvor mig og min datter, vi var ude og bestille noget maling i en lille lokal butik. Yes, det var den dag, hvor vi var oppe og besøge morens grav, det er rigtigt, ja. Der var vi over og besøge en lille lokal butik, som jeg var inde og var sikker på, at de havde det. Men da de ikke havde det, så fik de det lige bestilt. Så det var dejligt, nu har de det.
og de har skrevet til mig, at det er kommet, og nu kan jeg komme og afhente det. Så det tænker jeg lidt, at jeg vil gøre, inden jeg henter mine skolebørn. Så kan jeg lige så godt lige slå et sving der forbi, og så få det hentet hjem. Så min datter, hun ikke skal bryde sit lille hoved med det også. Jo, det bliver så godt. Så er der ro på den lejr også. Jøber. You're not gonna get us, you're not gonna get us. Du. Ja. A change again before a change again. Started that I won't get insane. Before I change again. Started that I won't get insane. Becoming insane is a masterpiece. It is. Variando, variando, variando. Or variando, variando. Before I change again, okay, yeah. Masterpiece by Masterman. Okay, det var så lige 2 minutter. 2 minutter af fantastisk musik, der går af med dig, Vesterhak. Så går der, så er jeg nemt, hvor du lærer dig. Ja, så er jeg nemt, hvor du lærer dig. Jeg vil egentlig bare sige, at jeg har ikke noget imellem mine ture. Så jeg kører lige over og ser, om jeg kan nå at hente det skiværk derovre. Det tænker jeg kunne være mega godt. Hvad er det, der ligger der? Det er en clementin, du. Der holder højst sandsynligt lastbil rundt om det hjørne der, eller også så er der bare en eller anden kløvende, der ikke kan finde ud af at køre. Jeg ved ikke lige, hvad fanden det gik ud på. Men de har da fundet nogle mater, det er altid noget. Velbekom. Nå, der sidder ved så også en kvinde bag det ret der, så det er en herreløs bil. Funny guy kalder de ham ud i byen, det er også rigtigt. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej over for at se, om jeg kan hente det her halløj. For jeg har ikke noget mellem turene. Og hende der 14-turen der, det gik smertefrit. Hun vil ikke rigtig fortælle noget, medmindre jeg selv spurgte, hvad de har fået at spise. Og så vil hun bare diskutere helt vildt nej og ja. Altså det er min favoritdiskussion, det kan jeg lige så godt sige som det er. Det er en favoritdiskussion for mit vedkommende, det er bare ja, nej, ja, nej, nej, ja, ja, nej, nej, ja, ja, nej, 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 nej. Og så bare blive sådan helt nej, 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 du er ikke mig, du er ikke mig, du er ikke mig, nej, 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 nej. Og så må man så se, så må man håbe, at en af dem har valgt at tælle, fordi ellers så ved man ikke, hvem der fører. Eller så bare, når man, den anden person giver op. Jamen, det var bare lige det, jeg vil sige. Så jeg skulle spørge ind til både nytårsmenuen og julemenuen. Hun vil ikke selv fortælle noget som helst. Jeg skal nærmest sidde og spørge om det hele. Og så vil hun åbenbart på torsdag, vil hun ikke køre os. Hvorfor? Fordi hun skal til Nordpolen. Hvilket jeg så nok af et eller andet sted har en års... Jeg ved ikke hvorfor. Men min mavefornemmelse siger, hun løj så meget for mig lige der. Du tror, det er løgn, det gjorde. Der er ikke nogen, der tager til Nordpolen på det her tidspunkt. Du bare kigge ud af vinduet, så er Nordpol, ikke? North Pole! Det var i hvert fald det, jeg selv kom frem til. Jeg kører op og ser, om jeg kan få det. Og så må vi lige se, om jeg er fresh nok på at optage derinde. Eller om de er fresh nok på, at jeg gør det. Ellers så ses vi bare efter skolebørnene. Jeg var lige så omtumlet. Jeg kørte over der, hvor jeg plejer at læse børn af. Og dem havde jeg glemt alt om, at jeg ikke var afleveret dem i morges. Så jeg var stærkt opvist om, at jeg havde dem med. Men... jeg fik hentet der maling der, så det blev mega godt. Jeg får børn ind i bussen, så jeg smutter igen. Yes, så er jeg færdig med skolebørn, og det jeg forsøgte at sige til jer inden det var. Jeg har været over at få fat i det, og jeg overvejede at lave video derinde, men det fik jeg ikke gjort, nej. Jeg havde ikke... jeg følte ikke stemningen var der, jeg følte ikke, jeg havde energien til det, jeg følte ikke, jeg... Nej, men jeg skulle nok have spurgt, så sagde, hvad så de damer? Skal vi lige være med på en lille hyggelig video, hvor vi ligesom bare lige kan... eller hvad? Giv noget god. Det er jo en form for reklame et eller andet sted, men det er det så ikke alligevel, fordi jeg betaler jo stadigvæk med mine egne penge. Men jeg vil gerne reklamere for den gode oplevelse, jeg næsten har hver gang jeg er deroppe. Igen var de grinende, smilende, fjantende, de gav den meget maks gas, og det var hyggeligt igen. Jeg er på vej hjem, har afleveret skolebørnene. 2 af dem skulle ikke med hjem. Og det var så dem, jeg kørte op efter. Det var det, jeg forsøgte at sige, mens skoledrengen han kom ind. Det var, at efter den tumultagtige scene, der var i morgen, så havde jeg ligesom bare glemt alt om det. Af en eller anden art. Jeg ved ikke lige, hvad der skete ind i mit hoved, men jeg kørte op til det første hus, hvor jeg plejer at hente store skolebørn. Det var lidt underligt. Så holdt jeg deroppe, så siger han, jamen hun har slet ikke været her i dag. Så siger jeg, det kan ikke passe, jeg har selv kørt hende op. Ej, hun er her slet ikke. Jeg siger, hold nu op, mand. Hvad så med ham der? Er han her? Nej, han er syg. Jamen, jeg har da afleveret dem begge to i morgen. Vent lige lidt, det var i går morges. Ja, altså dagen lige begynder at blande sig plader sig sammen. Ja, det skal jeg lige love for en gang imellem, så begynder ting bare at ligne lidt for meget hinanden. Og det forstår jeg nemlig ikke, fordi den her dag her, den skiller sig så meget ud på starten. Så jeg begriber det ikke. Nej, jeg aner ikke lige, hvad der skete. Jeg er på vej hjem, og det vil jeg gøre. Og det er jeg bare mega god til. Vi ses hjemme ved Kirsten.
Min datter har haft ringen, så jeg sidder altså lige over i privaten lige nu, fordi at hun ikke har kunne finde ud af at tage den rigtige bus, eller så er der stået noget forkert på den, så hun blev lidt forvirret over det. Så derfor så kører jeg lige ned og henter hende i Hobro, og samtidig så får vi lige handlet ind, hvilket vi trænger til. Trænger til mælk, og vi trænger til lidt forskelligt. Så jeg kører lige ned og henter hende, og så får jeg lige handlet ind samtidig. Det var jo godt nok meningen, at vi skulle mødes hjemme ved Kirsten, men det gjorde vi så ikke lige. Ja, så er det fem minutter, hvis du er med hjem dog. Og det er helvede fuck. Så er det kraftedeme nu, det er kraftedeme nu, hvis du er med hjem, man. Det er lidt lort, man. Nu. Jeg er på vej. Nu. Hun er på vej. Okay. Vi skal ned og handle, og hun kommer der. Anna, hvad hun er i gang i. Hun går bare ikke finde ud af at tage en 57. Pinligt. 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 Kan ikke finde ud af at tage en 57, hva'? Pinligt. Pinligt. Var der ikke nogen at følges med i dag, siden du ikke kunne finde ud af det, eller hvad? Nej, det havde jeg godt lidt på fornemmelsen i en lille lort, mand. Nå. Barnet hente. Nej, vi skulle da ikke, når vi skal ned og hælde ind i en kløvning, mand. Der skal da ikke have en hund til at se bagagerummet, mand. Se, det er det der barn der glemte at tage den rigtige bus, ikke? Hold kæft, hvor er den dårlig til at tage den rigtige bus, mand. Aldrig kan de have nogen så dårlig til at tage en bus. Bussen med barnet. Bussen uden barn. Bussen uden barn. Bussen uden barn. Bussen ligger langt uden for Hobro. For den kørte sin vej helt uden barn. Alle så jeg så træls af lille barn. Jeg ringede bare til dig, mens jeg så den køre væk, far. Farvel, busse! Jeg beklager meget, men det her er det underlige barn, jeg har. Jeg skal love for, jeg tror, jeg havde en pædagog, der gik og holdt øje med os derinde, det kan jeg godt sige dig. Ja, fordi den måde, jeg snakkede på hver gang, så fik hun sådan nogle krøller i ansigtet, hver gang jeg sagde noget underligt til dig. For helvede, barn. Tag dig sammen, barn, og alle de andre ting med barn. Nå. Du kan fandme heller ikke noget, barn. Hvordan tog hun ud? Og så... Bum. Hun blev sådan helt fiskagtig. Jeg ved ikke, hvad fanden der var galt med. Det var mere mit sæl. Ja. Hun blev helt sælagt i sit ansigt, og jeg forstår ikke, hvorfor. Jeg tror, hun var gennemgående født pædagog. Det er pædagoger, de kan ikke have, at man taler sådan til børn. Det er ikke pædagogisk korrekt. Nej, jeg har aldrig nogensinde reklameret med, at jeg er pædagog. Eller pædagogisk korrekt. Hej, det står med. Hej. Godt at være hende her. Men det var det ikke. Det var så godt. Nå, vi må se at komme ud herfra, så kører vi hjem af, og så finder vi Kirsten. Og så skal vi have fundet på noget. Nej, vi har aftensmaden fra i går. Yeah. Kan I se den tredje lygte på den bil der, ikke også? Det er en toglygte. Der er tog, der er diesel lige i øjeblikket. Manden kører med den ind i byen, og jeg kan se hans andre baglygter. Hvorfor helvede så kører med en toglygte i en spade, mand? Jeg brokker mig lige. Okay, så. Ja, kom lige. Bare kører vi rundt. Kan vi se det nu? Smask! Se, så er det jo så, jeg overvejer at køre med lang lys, bare for at irritere idioten. For idioten ved jo tydeligvis ikke, hvordan man bruger lygter. Bro! Yo, what's up, bro? Hvordan gik de første af, bro? I'm a bro smug! Er du okay, blød? Hey, bro! Bro! Hvad sker? Hun er skræmt. Bro er skræmt. Det er lige her forbi, at jeg er så meget. Men bro har ikke sagt hej nu. Bro, hvad laver du? Jeg kører i bil. Hun kører med sin far, for dalen. Kan du køre det, bro? Kan du ikke høre det? Nej, far, vil du godt sidde og slukke for kameraet? Nej, se. Lige oppe i face på barnet. Så er vi hjemme igen. Yeah, og vi har købt to på så mange ting. Yeah. Og så skal vi have puttet det der i... jeg tror, jeg putter det i ovnen. Jeg ved det ikke. Fordi så plejer det som regel at komme ud i brand. Og det bliver bare noget værre noget, og det bare træls og sådan her. Men vi er kommet hjem. Prøv at se, så gør vi lige sådan her, fordi det larmer. Den larmer bare hele tiden. Det var det, jeg sagde. Den larmer hele tiden, også selv når jeg forsøger. Også når jeg forsøger at lave videoer, så larmer den bare. Den er så pisse irriterende nu. Så det helt gør ondt i min tarmsystem. Jeg har lyst til at tage den og hænge den op på et søm ud i garagen, og så aldrig nogensinde. Ja. Og nu er hun også bare negativ på hunden, fordi hunden den spændte efter mig, fordi jeg var gået længst væk fra buret, så det var sjovest at jagte mig, ikke også? Men nej. Så mit barn anser det bare som en pæn afvisning fra den lille buff, der bare ikke fatter en skid af, hvorfor den lige fik en dør i ansigtet. Fordi sådan er min datter bare. Mega underbrutalis. Jamen jeg siger, at hun er mærkelig i bøtten, mand. Man skal ikke søge længe efter sådan en mærkelig barn. Man skal bare komme hjem til mig, eller så skal man bare tage op på hendes skole, eller finde hende i toget. Det er faktisk rimelig nemt, egentlig. Det er rimelig nemt at finde hende. Hun er ikke så god til at gemme sig. Hehe. Ej, I har fået snas på vinduet, det er keder. Ej, far, du kan så godt lige sætte den. Nej, det kan jeg ikke. Jeg er færdig med at spise. Det er super fedt og sådan noget der. Så nu vil jeg ind og redigere, og så vil mit barn bare sige farvel. Fik lige test med mikrofonen. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Og hold den flyvende. Far, du er altså nødt til at sidde. Ved det sidste stykke ned. Altså, så spiser jeg ikke mere. Nå, det er da ikke mig, der går sulten i seng. På grund af den bitte en der.
For helvede, bare du sidder der. Nej, det er også okay. Der går den til spil. Hvad? Der går den til spil. Jamen, det går nok. Lige den der ene, den må gerne gå til spil. Du skal ikke proppe dig, så du bliver helt syg og dårlig. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Hej, hej.